faktisk haft en virkelig god morgen her til morgen. Emma vågnede omkring klokken 6, og så sov hun igen til klokken 8, tror jeg. Jeg var faktisk veludhvilet, så jeg stod op og gik i bad, og har ligesom gjort mig klar til dagen. Drak min kop kaffe, spiste morgenmad, og nu hun så vågnede og er klar til dagen også. Planen i dag er, at vi skal til mødergruppe her klokken 11, og så vil jeg gerne lige nå at sy en knap i de her bukser. Der er en lynnås, men der skal også en knap i. Men det kommer altså an på Emma, om hun har tænkt sig at tage en lur inden eller hvad, så det må vi se. Og så senere, så skal vi til København, hjem hos en af mine veninder og spise, sammen med 3 andre veninder, som jeg ikke har set i noget tid. Det bliver mega hyggeligt, og jeg skal jo have Emma med. Ja, og nu spiser du min hånd. Ja, det var så fint. Ja. Nu sover Emma. Hun plejer altid at tage sådan en powernap her om formiddagen, så hun sover nu. Men jeg skal gå om cirka en halv time for at komme til mødergruppe. Så tanken er, at hun sover nu i barnevognen, og så kan jeg pakke alle vores ting, lige sy en knap i mine bukser, og så gå. Så wish me luck. Farmor har gemt. Let's see what we can do. Så det der er, det er de her bukser. Der sidder en knap der, som er faldet af. Hvor sød. Det er sådan en lille cowboy hat. Det er lidt spændende. Kommet hjem fra mødergruppe. Det regnede helt sindssygt, da vi skulle gå hjem. Nej, okay, ikke helt sindssygt. Det regnede meget. Vi har været hjemme noget tid nu. Emma ligger og leger derovre. Gilbert passer på hende. Og så vil jeg bare lige spise en hurtig rugbrødsmad. Og så skal jeg jo til at gøre klar til, at jeg skal hjem til mine veninder. Så jeg skal have Emma med, fordi at vi ammer kun. Ja, yeah, hvor er det sjovt. Yeah! Er den sjov? Nå, men vi skal til København. Emma skal med hjem til en af mine veninder, og det er bare mega hyggeligt. Jeg elsker, at hun er en del af det. Så ja, lad os se, hvordan det går. Jeg glemte fuldkommen at filme i går hos min veninde, så dagen sluttede ligesom der. Emma var lidt pylder i går, så hun var lidt ked af det, men sådan er det jo. Det er også fair. Så jeg tror, vi var der i 2,5 timer cirka, og så kørte vi hjem. Og hun kollapsede bare ned i bilen og sov, så det var dejligt. Så ja, vi har sovet godt i dag, haft en stille og rolig morgen. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt at følge med.